Lørdag var 40 elbiler udstillet i Fredericia gågade, hvor interesserede borgere for 4. år i træk kunne komme og høre mere om, hvad der rører sig på elbilsmarkedet. Biler i gågaden, det er jo ikke Tyn, man ser hver dag. Nej. Hvad der sker? Jamen altså, vi forsøger jo selvfølgelig både at skabe liv i gågaderne, men også at vise lidt om, hvad andre kan og hvad byen kan, så vi får alle byens forhandlere til at komme og vise, hvad de kan på elbilsiden. Og nu har det jo været noget, som du har holdt igennem nogle år. Er det stadigvæk lige interessant? Altså, det er 4 år i træk, og ja, man kan godt tænke, at er den tid gået, har vi overlevet os selv, men der sker jo noget hele tiden på markedet, og jeg fornemmer i hvert fald bare, at det bliver mere og mere aktuelt, og vi kan jo se på dem, vi laver lån til, at det er sjældent, der kommer en benzin- eller en dieselbil ind nu om dagen. Det er elbiler, det går mod. Jamen, i dag har jeg mener, at vi har 10-11 aktører med på forskellige vis. Vi har lige omkring 40 biler udstillet i gaden, og vi har ladestandere med også, så man kan få lov at høre lidt mere om det, hvad er det, man skal, hvordan fungerer det, og hvad koster det. Så man kan egentlig få lidt mere syn for sagen, end man plejer? Det må man sige ja til. Altså, man kan faktisk få hele pakken. Bilerne, de er jo i alle mulige afskygninger, både her i Danmarksgade og i Løvestrædet. Finansieringen, den kan vi ordne, og så er ladestanderne, det er vi også styr på. Så der er hele pakken. Det er bare at komme forbi. Og der er interesse for det. Vi kan jo se, at den er fyldt godt op, gaden, med folk, der går og kigger lidt. Og klokken er 10:30, og man kan sige, normaltvis så er det jo først 11-tiden, folk de begynder at få øjne en lørdag formiddag, men det er jo dejligt at se, at der allerede for her fra klokken 10 har været liv. Og det må vi bare sige, det plejer jeg gerne at akkurere hen over dagen, og solen den er næsten ikke for en klar himmel, den er der i hvert fald. Og hvor lang tid kan man få syn for sagen selv? Indtil klokken 2. Så vi er her i butikkernes åbningstid, så er vi klar til en snak, og ja, der er lidt sødt inde i sparekassen også, hvis man har lyst til det. Og ellers så er det bare at komme ind og få en god dag.